few small town things. Sure. Okay. Okay. Det er så vanligt i en dyre centrum, og har så langt stykke indelspor. Ja, ja. Det er også en lille by. Ja. Ja. Det er 10 for at hjælpe med indelspor. Nogle gange, hvis man kan komme over med vinduet bagved, man kan lægge den her. Kan vi ind på dobbelt? Ja, så bliver det godt. Men så nogle gange, så skal man passe på den ikke, pludselig laver sådan en Jo, men de har også de store vogne, der er jo sidste gang. Det skal bare lide, hvor meget de er i Nordgården. Ja, det er jo
Nu får man lidt af rigtig gæde sporvej. Det er svært, hvis der er sporvej i vej, der sidder sådan. Vi har jo lidt chance. Ja, men det er der også bag nogen, jo. At det var først fra Aarhus, at man skulle deltage to i Aarhus. Thank you.
Det er faktisk ikke nok. Hvad er det, der kommer på?